Transylvanien, det lå dengang inden for det østrig-ungarske dobbeltmonarki, men ved grænseændringerne efter 1. verdenskrig kom det under Rumænien, og så må vi jo ændre titlen til at være rumænske folkeklasse. Bartók var også pianist og klaverpædagog, og han udgav med udgangspunkt i folkemusikken adskillige samlinger fra de sværeste til de letteste stykker beregnet til klaverundervisning. Og eksempler på sådan genre har vi nu i de fire små dansesatser. Og der har vi beholdt de tyske titler, som står i vores hoveder. Den første er en bevoget sang om en, der forgæves må vente på sin elskede. Og i nummer to nævnes en lokalitet, Gøbøge.